Altså, du kan virkelig gøre det, ikke? Altså sådan virkelig, virkelig. Altså, jeg kan virkelig, virkelig forsøge, men resten er op til dig. Hvad mener du med det? Altså, jeg kan jo ikke gøre noget, jo. Ikke ligesom dig. Tror du på hekser, Luna? Måske. Eller... Det gør jeg nok ikke. Men... Jeg er villig til at prøve. Tror du på mig? Ja. Godt. Så skal vi i gang. Jeg forstår bare ikke helt. Hvad er det lige præcis, du får ud af alt det her? Forhåbentlig endnu en følger til min kult. Ja. Når du er seriøs, eller? Du har en kult? Man er vel heks? Så det er din betaling? At jeg bliver et kultmedlem? At jeg bliver heks? Kun hvis du har lyst. Og hvad skal det så betyde? Altså, det skal være frivilligt. Jeg vil aldrig tvinge dig til noget. Men hvis ritualet skal virke, så er det nødvendigt, at du faktisk tror. Forstår du det? Har der altid fandtes hekse? Ja, selvfølgelig har der det. Har du aldrig læst Macbeth? Eller et hvert andet af Shakespeare-stykke for den sags skyld? The Wizard of Oz? Good Omens? Odysseen? Harry Potter? Du er virkelig ikke særlig litterær, hva'? Men jeg troede, alle den slags historier var fantasy. Altså noget, der er opdigtet. De skal have deres inspiration et eller andet sted fra. Men sådan en rigtig hekse. Med magi og det hele. Du virker relativt skeptisk i forhold til, at der sidder en rigtig heks foran dig lige nu. Men dengang man brændte hekse. Det var feje mennesker, der brændte uskyldige kvinder, bare for at bevise over for dem selv, at de ikke var helt magtesløse. Det var ikke alle kvinderne, der var hekse. Langt de fleste prøvede bare ihjel. Så hekse er ikke i ledtog med djævlen? Djævlen findes ikke. Der er ikke mere mellem himmel og jord, end hvad du ser. Skal vi komme videre? Hvorfor er vi egentlig her? Fordi all the world's a stage. Shakespeare. Men hvorfor er vi her? Fordi du ville møde, så jeg var her. Det forstår jeg ikke, altså. Du fangede mig med i din prøve.
Vent, er du skuespiller? Ja. Hvorfor skulle jeg ellers være på en scene? Jeg troede, du var en heks. Prøv at putte mig i en boks. Hvorfor har du det der tøj på? Mit kostume. Hvad spiller du? En heks. Så du er en skuespiller, der spiller en heks? Jeg troede, du var en rigtig heks. Jeg er lige, hvad du vil have, jeg skal være. Så du kan altså ikke hjælpe mig? Luna. Tror du på mig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro mere. Hey. Hør. Det hele handler bare om at tro. Ikke? Hvis du tror, at jeg kan, så kan jeg også. Det er en slags magi. Tro, altså. Og historiefortælling. Du burde virkelig læse nogle flere bøger. Så det er ligesom placeboeffekten? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad du mener. Placeboeffekten? Ideen om, at medicin vil virke, hvis man tror på det, og omvendt. Jeg tror ikke, den analogi virker helt optimal i den her sammenhæng. Du er mit placebo. Luna, tror du på mig? Theodora. Theo. Ja, fint. Theo. Der er ingen eller intet, jeg hellere vil end at tro på dig. Godt. Så lad os begynde.